Har det været en god rejse, tror du? Ja, ja, det er godt. Alt det gamle, hva'? Går I aldrig fra Snorrevøj? Det kan da ikke svare sig længere, kan? Svare sig? Der er sgu ikke noget, der kan svare sig i dag, Kurt. Ja, hvorfor går I ikke over til Travlgrejer og tager skidtfisk? Det er da vældig så blå du med. Du skulle måske være blevet, hvor du var. Og hvis det er ferie, du vil have, så er det forkert sted, du er kommet. Nå, det mener du. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Jeg har sgu da en i hovedet i knæet. Kom så, du. Goddag, Kurt! Goddag, du! Hvor har du hangarskibet ligget? Ja, hvad er det med dig, Peter Magnus? Du er blevet på tommer mindre siden sidst, hva'? Slitage, du! Ganske almindelig slitage. Men maskineriet er der skudt noget galt med. Men skrovet kunne godt trænge til en udskift. Og så skal du i øvrigt ikke smide fisk efter mig, din hundesteg. Jeg kunne jo blive slaget til krøvlen, kunne jeg. Ja, du griner. Jeg kendte engang en fisker, som døde af at blive slaget ned med en levendes torsk på 13 pund. Døde han? Ja, gud døde han. Men I tror vel, det er løgn? Nej, nej, nej. Bestemt ikke. Jamen, velkommen hjem, Kurt. Det var skønt at se dig igen. Din færd er også ved at blive gammel. Og Jakob, han har sgu da en pigebørn i hovedet. Og for sønt, så vil jeg besvære komme galt af stedet. Nå, men hvad, I skal lov at fylde på i morgen. Ja, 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 ja. Og vi skal nok have en tynd smørolie og 2 flasker gas. Der skal I se, der er selveste millionæren. Han er sgu nok nede og se til slaven. Talje, sig mig. Er Viggo Mortensen kommet ind? Ja, jeg har fået en hel halv time siden. Jeg ligger lige derovre. Ja, høfligheden har sgu aldrig været hans stærke side. Nå, men jeg smutter. Ja, men torsken her beholder jeg sgu. Nå, skal vi så se, at jeg kommer hjem, mand? Så må ikke du skulle se at vende snuden ud af igen. Ja, ja, ja. Vi skal jo da lige ind først. Og vi skal jo fandme også have losse. Ja, ja, ja. Godt ord igen. Det er jo som bekendt ikke i havnen, at vi skal tjene vores penge.